Her kommer en video til jer, der skal starte andet semester her i foråret 21. Velkommen til andet semester. Håber det gik godt ned på første. Vi skal i andet semester starte op på at arbejde i Revit 21, og I har indtil videre, så jeg ved, arbejde i Revit 20. Så her kommer en video omkring installering af Revit 21. I behøver umiddelbart ikke at afinstallere den gamle Revit, medmindre I ikke har nok plads på jeres harddisk, så skal I selvfølgelig gøre det. Der er nogle videoer på YouTube, som forklarer omkring det, og nu skal jeg lige gå ind på Moodle, for jeg har faktisk lagt et link ind til jer. Det er så ikke jeres projektrum, det her, det er det forrige semesters projektrum, men der kommer også et til jer. Hvis I går ned i den, der hedder BIM og tegn, første projektperiode, og så ligger der en playlist på YouTube her. I kan også bare gå på YouTube og søge efter mig, Kim Kirsborg, står navnet lige der. Så ligger der en playliste, der ser sådan her ud for mig, men den ser selvfølgelig lidt anderledes for jer. Men der er en, der er omkring oprydning på computeren, opdatering af Windows. Det er nogle vigtige ting at lige at få styr på det her. Hvis nogle af jer har rigtig lidt plads på jeres harddisk, så kan den der redde rigtig meget plads, uden at I sletter noget vigtigt. Opdatering af Windows, også super vigtigt. Revit kan ikke installere på en Windows-maskine, der ikke er opdateret. Den har altså nogle krav, og nogle af jeres maskiner er ikke opdateret i rigtig lang tid. Så er der en her omkring installering af programmer og gamle Revit. Den kan I gå ind og se. I kan også se, hvis I bare skal fjerne en masse gamle programmer, og I ikke rigtig ved hvordan, så kan I fjerne den ved at se den video her. Så omkring download af Revit, det er den video, jeg sidder og optager til jer lige nu. Det er en gammel video, der ligger herinde, men den her video kommer der ligge. Så er der noget omkring download af den Edu contentet, og den her template, vi skal bruge, den skal vi hente ind på Moodle. Den ligger lige der. Der kommer også en ny ind til jer. Det er til Revit 20, der kommer en til Revit 21 til jer. Så er der noget omkring aktivering og opsætning af Revit. Den kan nok også være, at den bliver skiftet ud, fordi jeg tror, at noget aktivering, det kommer jeg til at fortælle om i den video, jeg viser jer nu her. Og så er der for helt nye brugere, der skal oprette deres account ind på Autodesk. Der ligger nogle videoer hernede til dem. Men det har I jo allerede, så det behøver I ikke at tænke på. Men I vil altså som sagt en gang med at skulle downloade Revit. Vi skal ind på autodesk.com, og der skal vi ind i menu, og vi skal ned i den, der hedder download. Den der. Ind i download, og ned i den, der hedder Free Student Software. Herinde, der kan det godt være, at vi lige skal starte med at klikke sign in. Så vi lige kan logge på her. Der skal I logge ind med skolemail. Og jeg kode her, og sætte lige flueben i stay signed in. Sådan der. Så er vi logget ind. Der går vi ned under Revit her, og klikker på Get Product. Og vi skal have fat i Revit 21, så sikrer jeg lige, den står på Revit 2021 her. Man kan gå ind og vælge ældre versioner herinde. Og vi skal ikke ændre på noget som helst andet. Jeg har lige prøvet at lave den her video 2 gange, hvor jeg har brugt denne her install, og der kiksede det for mig. Den fejlede simpelthen under installationen, og på grund af noget med download. Så jeg går ind og vælger en anden metode den her gang. Jeg går ind og vælger den, der bare hedder download. Klikker på den, og så skulle den meget gerne gå i gang med at hente 6 individuelle filer hernede. Og hvis man lige lader musen hvile henover dem, vi kan også gå ind i den, der hedder vis alle, så kommer vi i download-listen. Der har den 6 filer, 6 af 6, 5 af 6, 4 af 6, 3 af 6, 2 af 6 og 1 af 6. De er på 2 GB alle sammen, undtagen den sidste, der er på 916 MB. Den skal downloade alle 6, før vi kan gå i gang med næste steps, så det er egentlig bare at væbne sig med tålmodighed og lade dem gøre arbejdet færdigt. Så jeg pauser i videoen her, og så vender vi tilbage til det færdige resultat. Nå, så blev den færdig med at hente de 6 filer, og de ligger her. Man kan klikke på vis i mappe, eller man kan bare hoppe ned i sin download mappe, så ligger de også der. Her, der skal vi, sådan der. Der ligger de her, og hvis jeg bare højreklikker på en af dem og siger kør som administrator, jeg plejer som regel bare at tage det, der hedder 1. Kør som, det er vigtigt, hvis I højreklikker og kør som administrator, når vi gør det her, fordi ellers kan der være, hvis I ikke har de rette administratorrettigheder på jeres computer, at den fejler i installationen. Sådan der.
Sige OK til, at den lægger filen her, medmindre I har et ønske om, at den skal ligge et andet sted. Det er altid en god idé at have sine installationsfiler til sådan nogle store programmer her liggende på sit C-drev, og ikke på et eksternt drev, eller på en anden harddisk. Så OK til det. Så går den i gang med at extracte de her filer, og så går der noget tid igen. Så jeg pauser pænt igen, og så ses vi om lidt. Så blev den færdig. Og her, der skal vi egentlig ikke gøre noget, bare klikke på install. Den her proces, den er en del længere end den, der bare hedder install, men den er også bulletproof. Så jeg siger nu, og håber på, at den selvfølgelig går godt igennem nu, når den har fejlet 2 gange for mig med den anden metode. Yes, bare acceptere det. Og jeg går lige den her liste igennem. Det ser fint nok ud. Revit content her. Der kan vi vælge, hvad for nogle families vi gerne vil have med i vores pakke. Og du se, det her, den tager både Imperial og Matrix. Og lad være med at tage den, der bare hedder Imperial, hvis man kan vælge det. Så skal selvfølgelig have den der med. Man kan også den, der hedder UK med. German, ja, måske. Man plejer godt nok at komme ind i sådan en liste, hvor man også kan vælge en, der hedder Danmark. Jeg ved ikke lige, hvad de har gjort af. Man kan nok gå ind og hente direkte inde hos producenten. Lad os lige prøve at kigge på det. Sådan der. De ligger her. Der kan man simpelthen hente alle de her biblioteker. Det gider vi ikke at rode os ind i lige nu, fordi vi har jo det, vi skal bruge i vores Dan Edu-mappe, og ellers så kan vi godt bruge noget af det for US og UK. Jeg plejer at sætte plugin i begge to her. Det kræver selvfølgelig lidt smule mere plads på jeres computer, men det går så nok. Sådan der. Og så er der bare at sige install, og så går den i gang med de her 42 processer, den skal igennem, og det tager også lidt tid, så jeg vender tilbage lige med det. Så blev den færdig, og når man kigger listen igennem, så skulle der gerne være grønne knyffer hele vejen ned. Og det er jo det, den ikke lige gjorde for mig de første par gange. Jeg prøvede lige for sjov at downloade både den her, når man kører ned igennem listen, så var der en til noget family templates danske og libraries til dansk. Så dem kigger vi lige på senere, men nu er de i hvert fald hentet ned, de ligger lige der. Jeg siger launch now til Revit 2021, og så ser vi, hvad der sker. Desktop-appen, den dukker op med det samme og fortæller mig, at der ligger 3 nye opdateringer. Desktop-appen, den ligger hernede og ser sådan der ud. Hvis ikke den ligger hernede, så klik på, så lige den der væk. Så klik på den her, der viser skjulte ikoner, så skulle den gerne ligge der. Hvis der er sådan en lille rødt symbol på her, så betyder det, at der ligger nogle opdateringer. Den kan vi lige tage et kig på, mens vi lige venter på, at Revit starter op. Desktop-appen ser sådan her ud, og der vil være en fan herude for hver program, man har installeret af Autodesk ting. Der er 2 her, der ligner en anden. Det ene, der hedder Recap, jeg har liggende, og så er der Revit, der ligger her. Hvis jeg klikker ned på Revit, så kommer de opdateringer, der har noget med Revit at gøre. Det er ikke alle de her opdateringer, vi har brug for at hente ned, fordi nogle af dem er bare det, der hedder add-ins. Som add-ins, det er noget, vi skal bruge til nogle specifikke ting, og de vil dræbe jeres maskiner, hvis I henter det hele ned. Og nogle af dem, de vil ovenikøbet lave en masse fejl for jer undervejs, hvis ikke man bruger de her add-ins rigtigt. Så lad os prøve at kigge ned igennem. Det der ligner ikke. Måske den her kunne være interessant. Den kan I selv lige overveje. People Flow Toolkit. Okay, det ser spændende ud. Så prøver den. People Flow Toolkit. Den skal vi lige se sådan der. Og jeg skal selvfølgelig holde øje, fordi nu har jeg jo både 20'eren og 21'eren installeret. Jeg skal jo kun kigge efter den, der har noget med 21'eren at gøre, når jeg kigger der igennem. Alle dem, der har noget med 20'eren at gøre, kan jeg hente, hvis jeg skal bruge 20'eren. 21'eren, InfoWorks Work, nej, skal vi ikke bruge. Advanced Steel Hotfix, nej. Men det ser ikke umiddelbart ud, som om der er nogle vigtige. Dem, der er vigtige, det er typisk dem, der hedder noget med hotfix, eller update, eller security update, og sådan noget. Yes, skal vi se. Sådan her kan en hotfix se ud, men det er så til det andet program, der hedder Recap. Det vil være vigtigt for mig, hvis jeg bruger Recap rigtig meget. Sådan der. Nå, men lad os lukke den der ned, og lad os kigge på Revit en gang. Er der ud af at sætte den et eller andet til os herovre? Nej, det gider vi ikke. Sådan der.
Den skulle egentlig være kørende. Hvis ikke I er logget på, så kan det godt være, at den ikke er aktiveret. Så skal man lige herop og klikke på den her. Signer jeg lige out. Continue. Så er der. Så prøver vi lige at åbne Revit igen. Og det er 21. Sådan der. Der logger I på med skolemail. Det er en ny ting, Revit er begyndt på det her med, at man skal logge ind. Før skulle man have et serienummer, man skulle tage stilling. Så det er egentlig ret fint, det her, de gør det her. Men det kræver selvfølgelig, at I er online. Jeg ved ikke lige, hvordan den agerer, hvis den er offline. Sådan der. Så er vi kørende. Og nu skal vi så egentlig have sat den op til at virke sådan, som den skal. Fordi hvis vi går op under New heroppe, så er der kun de templates, vi plejer, eller som ligger, når man installerer som standard, og vi skal bruge vores egen template. Så først og fremmest, så skal vi ud og hente den her Danedo. Så jeg lukker lige Revit en gang. Og så går vi ud i her og skriver Danedo. Danedo. Og så går vi op og tager den her op. Og vi skal have den øverste, den der hedder 321 der. Hvis ikke den downloader har sig selv, så højre klik på den, og så sige åbne ny fane. Så kommer den der. Og det er bare den her op, den der hedder Content, vi skal på her. Når den er færdig med at downloade, så vil jeg gerne have lagt den ned i en mappe, og jeg har lavet en mappe i mit dokument mappe, som hedder Revit Families. Der har jeg lavet en hernede, der hedder Templates. Det er typisk sådan, at jeg gerne vil lægge sådan nogle ting her. Der har jeg alle mine templates liggende til alt muligt. Og der ligger også den template, vi skal hente ned lige om lidt. Den ligger også der. Men denne her, der lige er kommet her, den kan jeg egentlig tage herfra og trække ned, og så lægge den her. Den kan vi egentlig lige så godt bede om at køre med det samme. Men jeg lægger den her, fordi så har jeg det til senere, hvis jeg nu skulle have brug for at installere Revit en gang til. Så har jeg styr på den. Så skal jeg ikke til at hente den igen. Mens den venter, så inde på Moodle, i den der hedder TegnBIM, første projektperiode, den der venter vi lige lidt med. Der ligger en template hernede, I skal hente, den der hedder 2021. Hvis I bare klikker på den, så bliver den downloadet, og det er den template, vi skal arbejde i her på anden semester. Den er i gang med at downloade, den her den kører nu. Og læg mærke til, når den her Danedo den installerer sig, så kommer den med den her fejl, og det eneste man kan gøre, det er at sige kør ikke, og det er jo ikke det vi skal. Så vi skal klikke på den, der hedder flere oplysninger, der står lige der, og så gå ned og sige kør alligevel. Det er jo Windows, der prøver at passe lidt på os, og det er også okay, men lige nu har vi hentet det fra et troværdigt sted. Vi klikker bare næste, og her der skal vi egentlig også bare klikke næste. Vi skal egentlig bare næste og installe hele vejen igennem. Så installerer den de her Danedo templates og families på vores computer og i vores Revit. Og så er vi mere klar. Så skal vi bare lige have den her template lagt det rigtige sted hen. Den ligger hernede nu. Den template, den vil jeg gerne have lagt ned i samme mappe. Altså min Revit template mappe i min Revit families mappe på mit dokumentdrev. Sørg for at lave sådan en mappe, så I har et sted, hvor I kan samle alle de ting, I samler sammen undervejs, så ikke de bare ligger hulter til bulter rundt omkring på jeres computer. Så den der, den ligger jeg dernede også. Sådan der. Nu har jeg den allerede. Den ligger der. Revit Building Template 2021. Sådan der. Så er vi færdige. Og nu kan vi åbne Revit igen. Revit 2021. Jeg håber, I alle sammen er kommet godt igennem installationsprocessen. Og nu har jeg brugt over 10 minutter på at høre min sprøde stemme. Og det har været godt givet ud. Sådan der. Nu skulle den gerne se anderledes ud, når vi klikker på New herover. Så ligger der kun Building Template og en System Template. Og det er dem, der kommer fra Danedo. Men vi vil gerne have den her Sealant Template på os. Så jeg lukker det derned. Og her, der skal jeg op og klikke op på den der hedder Home. Og ned og klikke på File.
gå ned og klikke på Options. Og herinde, der skal jeg ned og klikke på den, der hedder File Location, og der kan jeg se de her 2 templates, de ligger der. Og der vil jeg nu klikke på plusset, for at tilføje den template, jeg lige har downloadet. Og den ligger nede i min Family mappe hernede. Ja, og i min template mappe. Og så var det den, der hedder Building Template 21. Sådan der. Og hvis jeg er lidt snedig her, så rykker den lige opad, så den ligger øverst. Så det er den, der altid vil stå øverst, når jeg skal vælge. Jeg siger OK. Så kan jeg egentlig klikke på Home-knappen igen. Så er jeg her tilbage til startbilledet. Og når jeg klikker på New nu, så kommer den her frem, og så står min Sealant template så den øverste. Så er det bare at klikke OK, og så er vi i gang. Jeg skal lige opdatere templaten også, så den rent faktisk er en 21, og det bliver den til jer, så det skal nok virke. God fornøjelse med det hele, og følg med i de andre videoer, og jeg sender noget mere ud til jer, når der kommer noget nyt. God fornøjelse.